Og her har vi så bandet, vi chiller. Ej, så lyder jeg ikke det her. Jeg kan ikke tænke af mit YouTube. Jeg vil lave en ny bane, Killer Jones 3. Gør det. Hold ikke klar. Tak. Det var Oscar. Okay, nu spiller jeg dig. Okay. Video. Hvad hedder du? Jeg hedder Jon, jeg er lead guitarist. Okay. Jeg er anden lead guitarist, jeg hedder Oscar Blot. Jared Spider. Gå nu væk. Okay, den er det virkelig noget. Okay, det er rigtig mye. Hallo, kæft.